Dragon Search. Programmet kræver aktiv internetforbindelse. Med Dragon Search kan du lave søgninger på internettet ved hjælp af din stemme. Programmet kan anvendes i mange søgemaskiner. Sådan bruger du programmet. Find ikonet for Dragon Search på dit skrivebord. Tryk en gang på ikonet. Nu er programmet klar til brug. Bemærk, at selvom du vender din iPad, så roterer skærmbilledet ikke. Øverst har du søgefeltet. Nederst kan du se de seneste søgninger. Hvis du trykker en gang på tandhjulet, kan du ændre indstillinger, f.eks. sprog. Tryk på startside for at gå tilbage. Her er den indbyggede mikrofon. Tal her, så opnår du den bedste genkendelse. Når du trykker på den runde knap i midten, kan du lave din stemmesøgning. Når du har sagt dit søgeord og holder pause, så stopper optagelsen selv. Vi vil i dette eksempel søge på musikeren Kim Larsen. Tryk på den røde knap i midten. Kim Larsen. De røde søjler vil bevæge sig, når du taler. I søgefeltet står nu det, der er talegenkendt. Hvis du er i tvivl om, det er rigtigt genkendt, så hold en finger på teksten. Tryk på Vælg alt. Tryk derefter på Læs op. For at fjerne tastaturet igen, trykker du en gang ind i den side, der er fremme. Når du er sikker på, at du har det rigtige søgeord, kan du begynde din søgning. Du kan trække bjælken, der er placeret øverst på siden, til venstre eller højre ved at holde en finger på bjælken, samtidig med at du trækker i den. Nu kan du finde informationer på Google og Wikipedia. Du kan også søge videoer og musik i den samme søgning. Du kan lave en ny søgning ved at trykke på den røde knap. God fornøjelse med programmet. Om Dragon Search. Programmet er gratis. Programmet kræver aktiv internetforbindelse. Dragon Search fungerer på iPad, iPhone og iPod Touch. Gode råd. Lån ikke din telefon ud til andre, så ødelægges din stemmeprofil. Tal klart og tydeligt, gerne lidt langsomt. Undgå baggrundsstøj. Mikrofonen optager ikke kun det, du siger. Du skal have god netværksdækning, eventuelt Wi-Fi. Hvis du søger på engelske ord og navne, så skift genkendelsessproget fra dansk til engelsk.